Jamen det er klart, altså med den, den personlighed, han har, så har han jo bare trådt ind på banen og krævet bolden. Og Midtjylland spiller også mere fodbold nu, end de har gjort tidligere. Så det er klart, når han er på banen, jamen, så kigger alle på ham, hvad det han kan, de kvaliteter han har. Også det er hans måde at spille fodbold. Han vil have bolden, han er bedst, når han har bolden. Og man kan næsten stille det meget simpelt op. Når han har bolden, så skal de andre bare løbe. Og så er Mikkel Duelund altså ikke med fra start. Vi skal snakke mere om ham lige om lidt. Hvorfor tror du, at Thorup har fravalgt ham, i hvert fald til at starte med? Jamen, jeg tror, han har valgt fart på kanterne i stedet for en mellemrumsspiller. Og det får han her, så han vil angribe bagrum, tror jeg. Og så koster det Duelund den her gang. Og det er faktisk lidt af det, som det skal handle om nu, lige præcis i forhold til Duelund. Han er godt nok så ikke med fra start. Måske ser vi ham senere i kampen, men ellers så har han fået en større og større betydning på det her midtjyske mandskab, Mikkel Duelund. Og der er altså tale om en ung mand, der offrer alt og lidt til for sin fodboldkarriere. Altså, jeg har virkelig været få gange ved at drikke. Første gang, det var, da vi vandt guld i 15. Dedikation og professionalisme står på side 1 i jobbeskrivelsen for enhver Superliga-spiller. Men der er dem, som går et ekstra langt skridt i jagten på at blive bedre. En professionel fodboldspiller for mig, jamen det er en, der går all in på sit arbejde. Og det gør FC Midtjyllands offensiv talent Mikkel Duelund. Dagen efter U21-landskampen har han fået fri af klubben. Men alligevel står den på selvtræning med en af holdets assistenter. Og det er 100% sværere om vinteren at stå op, når det er pissekoldt. Og solen ikke lige er der, det er mørkt udenfor os. Det er svært at komme op, det er det, men jeg tror også, ligesom du vender dig til det. Og så bliver det jo hverdag lige pludselig. Jeg tror, jeg er lidt arbejdsnarkoman på den forstand, at jeg ligesom ikke kan sidde stille i lang tid ad gangen. Og jeg har måske nogle gange lidt svært ved at give mig selv fri. Og det er måske også sådan noget, jeg faktisk arbejder lidt med, at slippe tøjlerne lige en gang imellem og lige falde ned. Og de afsavn, der adskiller ham fra en gennemsnitlig tørste teenager, lever han fint med. Jeg tror bare, jeg prioriterer på en lidt anderledes måde, og jeg synes, der er nogle andre ting, der er federe. Der er nogen, der godt kan lide at gå i byen, og så er der andre, der godt kan lide at, om fredagen at gå ned og købe en stor pose slik, og så hygge sig foran fjernsynet. Der tror jeg lidt mere, jeg er den type. Det er hårdt nogle gange at se ens venner gå i byen, og man så er nødt til at blive hjemme og være lidt kedelig, men et eller andet sted, så gør det mig sgu ikke sådan super meget. Specielt fordi, at det jeg så får i den anden end det... Det synes jeg er lidt federe, og det brænder jeg lidt mere for. Hjemmeholdet springer over, og Duelund! Duelund har tidligere afvist det store udland, og i sommerpausen valgte han i stedet at forlænge FC Midtjylland-kontrakten, så den først udløber om 5 år. Jeg havde også nogle andre muligheder, og det kunne godt være, at de muligheder det havde betydet endnu flere penge eller et eller andet. Men jeg står lige nu et sted, hvor at spilletid det er altafgørende, og det kunne jeg få her. Og jeg havde en masse mennesker, der troede på mig, så det var helt perfekt. Offensivspilleren er ved at bide sig fast i Astorps startopstilling, trods det, at holdet er blevet forstærket med Rafael van der Vaart. Han tager dirigentstokken på en eller anden måde, og i stedet for at slå den lange bold med det samme, jamen, så kigger vi efter muligheder inde i banen og mellemrum og alt det her, som passer mig rigtig godt. Det, han har oplevet, vil jeg jo prøve at suge til mig alt, hvad jeg kan, fordi han har prøvet at spille en VM-finale. Han har spillet for Real Madrid og været anfører for det hollandske landshold. Altså, det er jo ikke det, han ikke har prøvet, og det er jo alt det, jeg gerne vil prøve. Så det er en altidens mulighed for mig at ligesom kigge på, hvad han gør, og hvordan kan det være, han er nået så langt. Fordi det er det, jeg drømmer om. Fodboldfagligt kan jeg helt meget ham, at det, han kan med bolden og de beslutninger, han tager. Nogle gange kan jeg godt prøve ligesom at forstå, hvorfor han gør det. Fordi at han tager nogle, eller hvad kan man sige, han tager de rigtige valg rigtig tit. Og han har en kvalitet på bolden, der gør, at det i hvert fald ofte bliver det rigtige valg. Hvordan vil det påvirke dig sådan rent karrieremæssigt, at I har taget det her skift? Jeg føler, at jeg fungerer meget bedre i det her system her. Og når man kan sige, når Midtjylland skal kigge på mig, og landsholdet skal kigge på mig, og alle de her faktorer, jamen, så ser de en anden spiller i det her system her. Det er klart, for min karriere, der er det allerede. Poul, nu starter han jo så ude i dag, men hvad er det, han vil skulle kunne komme ind og bidrage med, Duelund? Jamen, han er jo rigtig god til at spille mellem, hvad skal man sige, midtbanelinjen og forsvarslinjen i sådan en mellemrumspiller. Han ser det hurtigt, han kommer ind, hvor det godt kan være tæt. Her så har han en god teknik, og han har en god spilforståelse. Det der er så en fremragende aflevering. Han har blik for spillet, og han har en teknik, der gør, at han kan tage det roligt, når han får bolden. Bevæger sig godt.
og søger hele tiden, du ser, så kommer hele tiden væk fra modstanderne. Første berøring, vendingen her er jo teknisk fremragende, men jeg synes, der hvor han sådan taktisk har den største fordel i forhold til den måde, de spiller på nu kontra tidligere, at han er god til at spille mellem, som siger, mellem forsvar og midtbanen. Finde ind fra venstre siden, ind i det der mellemrum. Her får han så også scoret. Og det vil sige, at han skal nok, Martin snakker om, når Van der Vaart havde bolden, så skulle de andre bare løbe. Han ved godt, hvor han skal løbe hen. Og det vil sige, at der er altid en afleveringsmulighed inden centralt i banen, når han er derinde. Store klubber har også sådan haft ham i sigte, Martin. Men hvor ser du, at han har nogle problemer i forhold til at tage det skridt, som vi kan høre her, han selv ønsker at tage? Altså, han mangler måske noget fart, altså noget eksplosivitet, som er så vigtig i topfodbold i dag. Evnen til lige at sætte den direkte modspiller, den mangler han måske lidt, og det kan, hvis han skal helt op på øverste hylde, kan det måske godt blive et problem. Men man har så mange andre kvaliteter, som Paul også siger, i mellemrumspillet, god spilforståelse, god teknik. Og så er han en klog, intelligent spiller, og det er så det, der skal bære ham igennem, det er det, han skal videreudvikle på. Og så tror jeg stadigvæk, at vi har fornøjelsen af at se ham i Superligaen i et års tid eller to mere, fordi han har stadigvæk noget at lære, og Superligaen er et godt sted at lære. Også en meget moden beslutning at blive hjemme, og spilletiden er vigtigst, det ved jeg, sådan nogen som jer, det kan I godt lide. Ja, fordi spilletiden er helt afgørende, altså du skal ikke gå efter noget andet, før du får det. Og det er klart, de har haft en snak med ham om at sige, det der meget, meget direkte, ultimative spil, det gør de ikke så meget. Han er ikke en løbespiller og så videre, så det passer til ham, den måde, de skal spille på, så kan han lære lidt af ham hollænderen også. Ja, lige præcis, og han siger jo også, at han er meget begejstret for Rafael van der Vaart, og det er faktisk gengældt. I think it's one of the best talents in Denmark. He showed it every day, and his skills, but what I really like about him is great technique. He can see where, he know how to play between the lines. I think that's really important when you want to reach the top. He can score goals, he can give assists, but he's of course still a young player, has to learn a lot. But it's normal ever, in a good team like Michelin, you sometimes play, you sometimes on the bench, but it's also a part of the job. He has to learn, but I think he has a great future. He told us he's looking up to you. What can you learn him? Yeah, that kind of things, what it is to play in the top. And I think when we play together on the pitch, you can see that. I always said good players always can play together. It doesn't matter if you play 6 years together or just a few months. And you can see that we try to find each other. And I always prefer to play the ball to the best players. So he's one of them. And I hope he's going to help us this season because he's really important. Could he actually be a Rafael van der Vaart light? No, there's only one. Thank you. Ja, det kan man ikke helt diskutere, det tror jeg, han er fuldstændig ret i, hollænderen. Hvis vi kigger på gæsterne fra AaB's startopstilling, så kan vi konstatere, at der kun er en enkelt ændring, og det er den unge mand i front, Jannik Pohl, der får sin tredje start fra Superliga, eller i Superliga-sæsonen her. Han startede sidst imod Silkeborg, og han skubber altså Christian Basogok ud på bænken, og det betyder altså, at han kommer til at ligge i front. Det er jo den eneste ændring i forhold til det nederlag, som AaB led imod Sønderjyske før landskampspausen, men det betyder, at Pohl kommer til at ligge fremme sammen med Edison Flores. Og hvis vi lige skal knytte et par kommentarer til Flores, så synes jeg måske nok, vi kan sige, det er så som så med slutproduktet i forhold til det, han har leveret indtil videre. Men Martin, hvad er det, han skal ind og levere i dag? Jamen, det er slutprodukt. Du siger det jo selv. Det er selvfølgelig et slutprodukt, men også assist, han har en utrolig god venstrefod. Så det er jo det, han skal levere. Det kan måske godt blive svært i dag, fordi jeg forventer, at Midtjylland får presset AaB tilbage på banen. Og så vil jeg måske hellere have set en Basogok på banen med lidt mere fart. Måske ikke så meget i stedet for Flottes. Men måske det kan være noget jetlag også, der gør, at han starter ind, så kan det være, at han falder i søvn i anden. Ja, det kan godt være. Martin, nu der snakker vi videre om AaB og deres udfordringer i øjeblikket. Men vi tager lige en kort pause først, og den kan I som altid bruge til at gå ind på vores hjemmeside tv3sport.dk. Og derinde kan I blandt andet se højdepunkterne fra Dennis Chalans vilde boksefight i går aftes, hvor han jo altså heldigvis vandt. Og husk så også, at der kun er en lille uges tid til det næste store boksebrag på Viaplay. Play. Han kom. Mickey Nielsen. Han så. Ledvær. Han sejrede. Yeah. Nu er han tilbage i løvens hule. I kamp om den endelige sejr i Super 4.
Se Vicky Nielsen mod Kevin Larina live fra Sydafrika på lørdag. Kun på Viaplay Fighting. Kampen præsenteres af Skovsen Prismatch. Det er meget hyggeligt. Programmet præsenteres af Sport 24. Butik, webshop, outlet. Programmet præsenteres af den nye app fra Otto. Kampen præsenteres af Super Dæk Service. Lokalt autoværksted og dækcenter. Go anywhere. Go to China, go to LA, go to some party, go talk to somebody there, go fall in love, or don't, go have kids, or don't, but if you do have kids and take your kids fishing, go catch that big kahuna, let it go, catch it again, and let...